forundersøgelser af bygherres ansvar. Grundige forundersøgelser er en forudsætning for at kunne planlægge og projektere renoveringen uden uforudsete risici. For eksempel i forhold til asbest, bly, skimmelsvamp eller PCB. Projekterende og rådgiver vejleder bygherren om behov for forundersøgelser og øvrige risici. Det er vigtigt, at resultaterne af forundersøgelserne formidles til entreprenørerne i udbudsmaterialet. Det giver entreprenøren et godt grundlag for at give tilbud og planlægge renoveringsopgaven.